Hi. Okay, hej så folkens, og velkommen tilbage til Minecraft. Sidste gang, ja, der var vi nede i mine, og vi har sådan set stadigvæk. Vi fik nakket en enkelt enderman, og fik en enderpearl ud af det, som vi har her. Så ja, den skal vi sådan set have tilbage i et stykke forhåbentlig. Og forhåbentlig falder ikke ned i lever. Det var måske lidt farligt at hoppe ind over der. Shit. Men ja, så det er i hvert fald en enderpearl, og det er jo fint nok. Vi har en diamant her, som jeg mener, vi fandt sidste gang, sådan helt alene en enkelt diamant. Det er fint nok, men ja, alligevel sådan ikke det bedste, det kunne have været bedre. Ja, men altså, jeg tror, jeg vil prøve at bevæge mig sådan lidt den her vej. Jeg ved ikke rigtigt, vi skal have en del diamanter, som jeg har sagt, hvis vi skal nakke enderdragen, så ja, vi kan lige så godt blive hernede og ligesom sådan leve ordentligt efter dem, i stedet for bare sådan at blive ved med at gå op og ned hele tiden. Så ja, jeg tror, jeg bliver hernede indtil jeg ligesom, eller så længe jeg nu kan, og forhåbentlig så dør jeg ikke. og ja, så det. Og min mobfarm, den fik vi også lavet. Jeg kan faktisk ikke huske, om det var ikke sidste gang, jeg fik gjort den færdig. Jeg tror, det var gangen før det, men den kørte fint nok. Og ellers så er det hele egentlig meget godt lige nu. Det virker det hele, og vi er på vej fremad. Jeg gør fremskridt, vil jeg sige. Det er ikke fordi, at jeg bare sidder og laver ingenting. Sådan der. Nej, okay. Fuck. Shit. Okay, der er noget her. Og ja, jeg ved godt, at der er mange, der sådan har skrevet, at eller jeg siger mange, der er vist et par stykker, der har skrevet, at man nemt finder diamanter i nærheden af lavasøer. Og det ved jeg faktisk, altså, jeg ved faktisk ikke, om det rent faktisk er en rigtig ting. Fordi altså, og som I kan se, jeg kigger på de her lavasøer, jeg ser ikke ud som om, jeg finder noget. Jeg ved bare, at det er under lag 16, og sådan ja, i den tid, jeg har spillet Minecraft, der vidste jeg godt, det var noget af det, jeg troede i starten, da jeg begyndte at spille Minecraft, at okay, diamanter, de er tæt på lavasøer, men det er det faktisk ikke, det er bare fordi lavasøerne, de er nede på det samme niveau, som diamanterne er. Så det er kun derfor, altså det er bare fordi begge dele er nogenlunde i samme område, det har ikke noget at gøre med, at diamanterne spruner tæt på lavaen, eller noget i den retning. Så ja. Men lavaen er selvfølgelig et meget godt sted at kigge, fordi diamanterne de så ligesom ville spawne sådan, så man kunne se dem. I stedet for bare at spawne sådan skjult et eller andet sted. Hvilket de åbenbart gør, for jeg kan ikke lige se nogen. Shit. Vi skal faktisk bruge lapis, fordi det mener jeg er en... Nej, det er først i snapshotet selvfølgelig. Men det er muligt, at den når bliver opdateret, inden at jeg når at nå til det tidspunkt. Men i det nyeste snapshot, der er det sådan, man skal bruge lapis for at jeg kan slet ikke snakke ordentligt. Der skal man bruge lapis for at enchante sine våben. Og armor. Og ting og sager. Hvilket er meget interessant. Altså det giver selvfølgelig lidt mere brug til for lapis. Fordi at det var skørligt talt en lille smule lort. For at sige det pænt. Ej, det var ikke særligt, fordi det var ikke fordi man kunne bruge det til særlig meget før. Men nu kan man bruge det til at enchante sin våben med. Så det vil kunne nok. Og ja, så det er fint nok. Det har givet en brug mere. Vi skal faktisk vi skal have noget obsidian. Fordi at jeg har 9 stykker. Og vi skal bruge 10 til at lave en portal med. Og så skal vi have 4 til at lave et enchantment table. Og muligvis flere til, det ved jeg ikke, et eller andet. Men der er noget herovre, så det kan vi lige tage. Shit, jeg skal ikke spise æbler. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man skal gøre det her på den nemme måde. Nu lige blokke det her vand af. Problemet er bare, jeg tror muligvis, der er lava nedenunder her. Hvis jeg kan tage fejl. Men det kan vi i hvert fald tage. Så ja, ellers, ja, som jeg sagde, det går fremad, det går meget godt. Vejret udenfor lige nu, det er lort. Shit, det var fandme tæt på, at den var nede i lavaen. Ja, det har sneet en del, og sneen ligger der stadig nogle små klatter, og det er gråt, og ellers så er det bare vådt, og det er piskoldt, og der er ikke rigtig, nej. Jeg er ikke så særlig glad for sådan som vejret der lige nu. Jeg kan godt lide, når der ligger sne over det hele. Det er rigtig fint og pænt og dejligt og sådan noget. Og så er jeg også okay med kulden, og at det er sådan gråt i vejret, så længe der er sne. Men det er der ikke lige nu, og så er vejret ærligt talt bare lidt trist. Og så har man ikke rigtig lyst til at sidde inden for at spille Minecraft og drikke te. Hvilket jeg løber tør for te. Så det kan jeg ikke engang. Goddammit. Så skal vi se, hvor mange stykker det egentlig var. 13. Okay, vi skal bare bruge et stykke mere. Og så vil jeg egentlig gerne have lavet en netherportal sådan forholdsvis hurtigt, sådan så jeg kan komme ned og få lavet nogle ting, især dernede. Altså det eneste, man sådan rent faktisk skal bruge helvede til, det er potions. Hvis jeg skal være helt ærlig. Og så er der selvfølgelig, der er en del svampe dernede, hvilket er meget praktisk. Og man kan selvfølgelig også få det der blaze powder der til de der ender eyes. Altså vi skal bruge det til ender eyes. Men det er det eneste, som vi rent faktisk sådan skal bruge helvede til. Som vi ikke rigtig ville kunne klare os uden. Men ellers er det lidt lige meget. Men ja, det er bare det. Men der er virkelig ikke ret mange diamanter hernede, så
Shit. Det er godt, at vi skulle sådan ligesom prøve at komme, sådan gå videre lidt. Jeg ved ikke rigtig, jeg må lige prøve at finde et sted, hvor jeg kan grave mig videre. Her måske er meget godt eller sådan noget, det ved jeg ikke rigtig. Men ja, vi skal bare finde et sted, hvor vi sådan kan begynde at grave os videre. Jeg tror her, det er sådan, det bliver det, vi gør. Fordi vi har en diamant nu, og det er, det er sgu ikke særlig meget. Men ja. Shit, hvad fanden er det? Okay, ja, jeg blev lige afbrudt. Det var min lillebror, der lige skulle spørge mig om noget, men jeg kan høre, der er kommet nogle zombier i nærheden, så ja, jeg tror lige, vi tager blok af vejen bag os, fordi jeg skal ikke lige nyde noget af dem. Det er ikke lige noget, jeg er i humør til lige nu. Åh, for fanden, nu larmer de bare helt vildt. Det er jo bare super fantastisk. Ja. Nå, nej, der er jord her. Ej, fuck, det gider jeg sgu ikke grave. Vi sætter en fakkel her. Sådan der, ja. Og hvor mange diamanter var det, jeg sagde, jeg skulle bruge sidste gang til et helt armorsæt? Det var sådan noget 24, ikke? 24 til et helt armorsæt eller sådan noget, og så var det, men er det her overhovedet rigtigt? Var det 24? 1, 2, 8... Okay, vi kan lige regne det ud her. Ja, jeg ved det faktisk ikke, det var... Okay, 8 for en chestplate, 7 for et par bukser, det er 15. Lapis. Altså shit, der er meget. Vi skal lige passe på, at vi ikke får mere end én stack af det, fordi der ikke er grund til at have mere. Så fylder det bare et ekstra ting i inventoryet. Okay, fint. En stack for, en stack for en chestplate, helt sikkert. Det er fandme meget. Nej, shit, diamant. Okay, hvor meget er der her? Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, fint nok. Så vi er oppe på 8 nu. Nå, men 8 for en chestplate, 7 for et par bukser, det er 15. 2 for et par sko. Nej, undskyld, 4 for et par sko, det er 19. Skal vi gå videre den her vej? Men den vej der, eller hvad? Skal vi lige det her område? Det er ikke enig. Og ja, hvad var det? Hvad var jeg på? 15, 4 for et par sko. Og 4 for et par sko, det er... Jeg taber den fuldstændig, fordi jeg sidder og prøver mine samtidig. Det er sådan lidt. Så er vi oppe på... det var det lapis igen. Så er vi oppe på 19, og så de sidste 5 for... Ja, det er 24, okay, jeg havde ret. Så jeg graver bare lidt i alle mulige forskellige retninger. Det plejer ligesom at være min taktik, når jeg sådan skal finde diamanter. Det er ligesom at prøve at grave så meget, så mange forskellige steder... diamant! Og grave så mange forskellige steder som muligt. Fantastisk. Hvor mange har vi her? 4, 3... Okay, nå, men det går sgu da. Vi har 12 allerede halvvejs, sådan der. ja, så plus vi nok også burde skaffe til svær, men som jeg har sagt før, det bliver vist ikke 100% nødvendigt, fordi som... Så man sådan kan tænke, det er ikke rigtigt, altså sværet kommer vi ikke til at bruge så meget mod Enderdragen. Det bliver mest buerpil, vi skal bruge. Så jeg skal faktisk bruge en del af det der gravel for en gang skyld, som jeg ellers plejer at have så meget, fordi jeg skal bruge flint fra det til at få pil med. Men ja, så det er cool nok. Så ja, 24 diamanter er nok sådan det, som vi ligesom skyder efter som minimum. Og så skal vi håbe på, at armoren ikke går i stykker, inden at vi ligesom har fået samlet nok. Ja. Jeg kan ikke helt huske, hvad der er spawn-raten, den er på diamant, sådan hvor meget mellemrum der plejer at være sådan i gennemsnit mellem de forskellige diamanter, eller for sådan ligesom hver gruppe af diamanter. Men det kan man nok godt finde sådan en eller anden ting med, eller sådan noget, hvis man ved det. Men min pickaxe, den er lige ved at gå i stykker. Og jeg ved ikke rigtig, om det bliver nødvendigt at lave en ny, fordi så man kan, altså, man kan ligesom sige, vi skal ikke rigtig bruge en diamant pickaxe til andet end at mine obsidian. Og vi har mine det obsidian, vi skal bruge, så det kan faktisk godt være, at vi slet ikke får brug for den igen. Men fordi jeg vil helst gerne prøve sådan ligesom at nakke den der inderdrag så hurtigt som muligt. Så jeg tror også, at det bliver noget med, at i næste episode, så skal vi ned til helvede. Og så ligesom i gang med at skaffe de ting, der dernede. Og så skal vi have lavet en eller anden smart måde, sådan, så vi kan få nakket en del indermænd. Fordi jeg vil gerne prøve at rent faktisk gøre det her så godt som muligt, eller sådan, så det bliver så effektivt som muligt. Og sådan, så jeg rent faktisk kan komme til at dræbe den skide drag. Også så hurtigt som muligt, vil også være sådan rart. Og det bliver nok noget med, at jeg kommer til at stå og mobgrinde sådan rimelig længe, eller sådan noget, sådan, måske bare off-camera, hvor jeg sådan står og mobgrinder eller sådan noget i en halv time, og så skaffer mig noget, en masse levels der, kan jeg så se eller noget ved siden af på min anden skærm. Det er sådan noget, jeg faktisk har plejet at gøre, sådan, hvis jeg skulle lave sådan noget XP-grinding eller sådan noget på server, eller i andre sammenhæng, så har det været sådan noget, så har jeg sat en eller anden serie på min anden skærm, og så har jeg siddet og minet, eller ikke minet, men så har jeg siddet og nakket monster på min ene skærm. Der er noget jern her, som vi ikke rigtig skal bruge. Nå, jeg ved sgu ikke, hvor mange diamanter jeg ligesom kommer til at finde nu. Eller fra nu af, det virker som om, at vi har kørt det hele en lille smule tørt, så ja, jeg ved ikke rigtig, hvordan det er med de diamanter der, hvordan de spawner. Men ja, jeg tror bare, vi skal til at begynde at vende om nu, fordi det ville være rart, hvis jeg lige kunne komme op og eventuelt bygge den der portal, inden vi slutter af.
Hvilket jeg ikke ved, om jeg kan. Og vi har alt for meget cobblestone på os, som jeg nok burde lige smide et par stacks af her. Jeg tror to stacks, det er nok. Sådan der. Ja, lad os bare gå op nu, og så lad os se, om vi kan nå at få bygget en enderportal. Jeg har sådan taget nogenlunde tid på den her episode, og det, altså vi burde have nok tid på til det. Hvis jeg ikke tager fejl. Jeg skal selvfølgelig også lige regne det afbrud, eller det er lige der, min lille bog kom ind. Men det var kun sådan et par sekunder, så det er fint nok. Okay, hvor er det her henne? Fordi normalt så plejer jeg ikke rigtig at... Nå, det var helt, vi kunne høre alle de der zombier der. Normalt så plejer jeg ikke at huske at tage tid på når jeg optager, men det er noget, jeg husker i dag af en eller anden grund. Okay, lige se. Herop. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor udgangen den er henne. Det kunne blive et problem. Så her er det, hvor jeg gemte den der, eller ikke gemte, men der, hvor jeg sådan ligesom fangede den der inden man i det der, den der fælde der. Og så er jeg kommet herover fra et eller andet sted, tror jeg. Måske, okay, jeg er faret vild. Jeg kan altså ikke huske, hvor fanden det var, jeg kom fra. Ja, det har nok ikke været hernede. Vi skal nok prøve at følge nogle fakler eller noget. Hvis vi er lidt smarte. Jeg kunne høre et skelet lige før. Det er sgu ikke så trygt med. Zombie. Hey, er du alene? Oh shit. Ah, mit svær. Goddammit. Okay, vi må bruge yksen for noget. Der er en fakkel der. Så fører jeg sådan den vej der. Ja, jeg er ikke altid så god til det der med sådan at finde ud fra ting, når jeg først er kommet ind. Jeg er lidt ligesom en kat, der kravler op i et træ. Når jeg først er kommet op, så kan jeg ikke komme ned igen. Men når jeg så først er gået ned i en rotte, så kan jeg ikke finde ud igen. Og det tør jeg sgu ikke gå så tæt på, når der er lige der zombie efter mig. Sådan her. Det kan godt være, at vi bare bliver nødt til at grave os op i et eller andet sted, fordi med alle de monster, der er her, så tør jeg sgu ikke hænge omkring her alt for længe. Jeg har min sko på os egentlig, fordi så vil jeg lige grave... Nej, det er en hoe. Nå, det har vi ikke. Så vil jeg lige grave noget der gravel, fordi vi har jo fucking mange fjer, fordi der var så sindssygt mange kyllinger i den her verden, da vi spawnede her. Men vi har nok ikke så meget flint, som vi har fjer. Okay, lad os prøve at se, om vi ikke kan finde op den her vej. Fuck mig, jeg kan høre det der skelet der. Fuck, jeg skal sgu ikke sætte et skilt der, hvad fanden laver jeg? God. Jeg panikker en lille smule endnu. Okay, op her. Jeg skal bare bygge os op. Sådan her. Gør væk, dit dumme skelet! Åh nej, jeg håber ikke, han kan skyde mig derfra. Okay, han kan godt skyde mig derfra. Han kan bare ikke ramme. Okay, sådan der. Shit. Okay, vi er faktisk sådan okay højt op lige nu. Så lad os bare skynde os opad. Og yeah. Okay, det burde stoppe den lige nu? Jeg ved ikke, jeg vil gerne prøve sådan at holde de her videoer sådan forholdsvis interessant hele vejen igennem, men samtidig så er det sådan lidt med den her Minecraft-serie her, at der det er sådan lidt mere chill-episoder, som jeg ikke redigerer så meget, som... Åh, for fuck's sake, nu sulter jeg også. Ja, min Minecraft-serie, det er sådan lidt mere chill-ting. Eller sådan lidt mere chill-serie, som jeg ikke rigtig redigerer så meget som nogle andre ting. For eksempel min Surgeon Simulator-video, og også nogle nyere episoder af Kerbal Space Program har jeg også godt redigeret en lille smule, fordi jeg synes egentlig, det er fedt nok at redigere nogle gange, så har jeg bare ikke tid til det. Så hvis jeg skal uploade en video hver dag, som jeg virkelig prøver med mit allerbedste på at... Okay, jeg skal lige sætte min brightness op, kan jeg godt mærke. Fordi det der, det var alt for mørkt. Man skal helst kunne se en lille bit smule, når det sådan er helt mørkt, og det kunne jeg altså ikke der, så shit. Så det var nok et tegn på, at det var lidt for mørkt. Men ja, som jeg siger, jeg prøver sådan min Minecraft-serie. Jeg vil gerne holde den interessant, men samtidig så vil jeg gerne sådan undgå at sådan overredigere den, som jeg gør med nogle af mine andre ting. Fordi, for fuck's sake. Fordi jeg ved, at mange af jer nyder nok lange videoer. Så ja, altså det synes jeg i hvert fald selv sådan er ret fedt med de YouTubere, som jeg selv ser og sådan noget. At de sådan laver... Nej, altså jo længere videoen er, jo federe er det. Men til gengæld selvfølgelig, hvis nu det er en virkelig sjov video, som måske kun varer 5 minutter, i modsætning til sådan en lidt kedelig video, som... Eller måske ikke kedelig, men bare ikke lige så sjov video, som måske varer 20 minutter, så er jeg nok helst ikke en kort video. Bare fordi, at det ligesom er lidt mere underholdende. Tror vi det der... Åh nej, for fuck's sake, ikke flere skeletter. Lad nu være! Nå, men vi er stadig i en skov, så det er vel sådan et eller andet sted et godt tegn på, at vi ikke kommer alt for langt væk fra der, hvor mit hus der er. Der er dog bare et problem. Alting i den her skov ligner bare sig selv. Altså, alting ligner bare hinanden. Eller det samme. Så jeg kan faktisk... Jeg kan umuligt vide, hvor mit hus der er. Jeg har faktisk ikke den fjerneste anelse. Det jeg har nemmest ved at navigere efter i den her skov her, som jeg sådan ligesom har fundet sådan et landmærke. Hvorfor er det her slået til? Det er den der flod, der er, som mit hus ligger op af. Og det er muligvis... Okay, det er nok den flod, der er her. Okay, så spørger jeg bare, hvilken vej jeg skal følge den her flod. Jeg tror, det er den der vej. Jeg tror faktisk, mit hus ligger lige derovre. Okay, godt, så vi er ikke helt lost.
Det er godt nok. Vi har så til gengæld ikke en skidt liv tilbage, så hvis vi lige pludselig møder et skelet, der står og gemmer sig bag ved et træ eller et eller andet, så tror jeg vi godt, vi kan regne med, at vi er færdige. Men ja, altså, det er nok ikke det største problem, hvis jeg dør her. Det havde været lidt værre, hvis jeg havde død ned i grotten eller et eller andet, hvor jeg måske ikke lige havde kunne finde hen igen, eller hvis nogle af mine ting var røget ned i noget lava eller sådan noget. Det havde været. Ja, det er mit hus. Fantastisk. Og der var gror træer ud af taget og alt muligt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg tænker mig at gøre mere med det her hus. Der var faktisk nogen, der foreslog, at vi skulle bygge et træhus. Jeg har faktisk måske en lille idé, for hvis jeg kan få fat i nogle jungle saplings, så kunne jeg godt tænke mig at prøve bare bygge sådan et kæmpe jungletræ, der bare vokser ud af huset, og så op i toppen af det træ, der bygger jeg et hus, eller sådan noget. Der bygger jeg anden etage, sådan så jeg har sådan et totalt mærkeligt hus, som bare er mærkelig, mærkelig mængde etager. Sugarcane. Weed, det er ikke gået så hurtigt, som jeg troede, det ville. Jeg havde faktisk regnet med, at vi var kommet tilbage til en helt fyldt weed farm, men åbenbart ikke. Men det er jo sådan noget, der sker. Eller, ja, det er jo sådan noget, der sker, det er som om det er et uheld eller sådan noget. Men så må vi jo bare vente. Sådan der, så er den i hvert fald fyldt ud. Jeg tror ikke helt, vi behøver en større en af dem der, fordi altså, sugarcane er ikke rigtig det, man skal bruge mest af, når man sådan skal lave enchantment table og sådan nogle ting. Det er egentlig mere noget til at lave bøger med, som man sådan virkelig skal bruge meget af. Okay, men lad os se her. Hvad kan vi egentlig gøre lige nu? Vi har en masse zombiehjerner, som vi godt kan spise, men vi har det her, alle de her diamanter her. Og har jeg leder, for så kan jeg lige... Nej, det har jeg ikke. Goddammit. Okay, vi har faktisk ikke nogen køer i området. Det er noget, jeg skal have gjort noget med. Men jeg skal lige prøve at se, hvad jeg egentlig kan lave. Den der må jeg hellere putte ned i kisten. Ved hvad, jeg tror bare, jeg går ud og bygger den der portal der, og så må vi kigge lidt videre på, hvad jeg ellers gør næste gang. Den skal lige et lille stykke væk fra mit hus, så den ikke er overdrevet, irriterende og larmende. Så tror jeg, bygger den her. Jeg har faktisk noget af det første, en af de første portaler, jeg byggede. Det var ikke den første, fordi den første portal, som jeg byggede, det var virkelig bare, da jeg havde fået obsidian nok, der var jeg helt oppe at køre over den. Så den skyndte jeg mig bare at bygge det sted, hvor jeg var, så det var noget i sådan en grotte eller sådan noget, jeg fik bygget den. Men en af de første portaler, jeg byggede, det var egentlig sådan en klippeside her, tror jeg. Jeg tror, det er jeg ret sikker på, det var. Som jeg sådan byggede ind på en eller anden server. Det var meget sjovt. Så lige hak jorden ud her, sådan der. Sådan, og så har vi lige de sidste 4 stykker til det charmer table. Jeg har ikke nogen jern på mig. Så jeg tror, vi tænder den næste gang. Nu ser nogle fakta her. Sådan, fantastisk. Og forhåbentlig kan vi køre den ind fra huset af. Det ville være pisse irriterende, hvis vi kunne. Og ellers så har jeg ikke rigtig andet at sige det nu, inden tusind tak, fordi I har set med. Husk at like og subscribe, hvis I ikke har gjort det allerede. Og som altid, så er det Christian, signing off. Peace out.